Aprilia RX update. På på de fleste dirtbikes, der er sådan noget beskytter på stillet. Fordi som man kan se, så bliver lakken slidt rimelig tynd. Og nu sidder der noget gaffatape. Fordi på de fleste dirtbikes, som min HM Moto og sådan noget, der sidder noget stillebeskytter af en slags. Fordi der er, hvis den fokuserer, men der er den i hvert fald slidt igennem stillet. Og der er slået lidt af lakken af der, og der er nogle ridser her i lakken, som ender med at fuck det op. Så jeg ledte efter noget at sætte på. I starten satte jeg bare noget, kunne man se i starten, der havde jeg noget random stickers på. Det så ikke specielt godt ud og blev revet af og sådan noget. Og det holdt ikke. Så jeg har købt noget carbon sticker. Et stort ark på størrelse med baghjulet. Altså det er sådan 40 x 60 cm. Men så er problemet med, hvordan fuck får man det klippet til, sådan så det passer på. Nu har jeg fået klippet et stykke, som sidder sådan der. Det tror jeg bliver meget pænt. Jeg startede med at prøve at tage et stykke papir og holde op, og så klippe og prøve at holde op og sådan noget. Men det blev umuligt at få til, fordi det skal gerne sidde sådan helt. Altså man skal gerne have det præcist og kunne cutte den sådan pænt første gang. Sådan så det er ikke helt perfekt rundt det der. Der hænger noget papir bagved og sådan. Det bliver mere skarpt, når det kommer på. Jeg endte med at tage noget gaffatape og bare fyre gaffatape på og skære til. Så jeg endte med at have en skabelon, jeg kunne bare rive af og så sætte på det der store ark af, og så bare skære efter gaffatapen og så sætte en top på der. Det kan godt være, at jeg skulle prøve at skære det igen, bare skære det en lille smule større. Så skal jeg bare have tjekket, at den også, hvis jeg vender den om, smider den på den anden side, og den passer. Fordi så lægger jeg den der på, og så skærer jeg efter den en strøm mere. Og så voilà. Så har vi fået lidt carbon på. Ja, jeg ved ikke, altså. Lige sætte noget lys på, 2 sekunder. Jeg synes, det sidder sådan. Det sidder meget godt der. Det ligner lidt lort. Når man ser det på afstand, så går det meget godt i med den vinkel der. Altså sådan. Det ser meget fedt ud, at det sådan følger kanten på stillet. Hvis det ellers lader være at slippe. Det slipper kraftedeme. Skal jeg lige have gjort noget ved. Men ja, så langt så godt. Bremselands, så det bliver siddende. Tjek, det passer. Jeg skal klippes lidt mere af dernede, før den rigtig vil sidde i vinkel, tror jeg. Det kan sidde sådan der. Jeg skal have skåret lidt mere af den dernede, fordi bremsearmen går på. Så der skal tages. Shatter det der. Det kan jeg ikke gøre med 2 hænder, eller 1 hånd. Jeg bruger lige 2 hænder. Så ideen var, at jeg cutter sådan her i sådan cirka. Så lige laver runde hjørner. Det er meget vigtigt med runde hjørner, fordi ellers så får ting meget nemt fat, hvis der er sådan et helt skarpt hjørne, og så river det op, og så går det løs. Det skal være runde hjørner. Jeg cuttede det rigeligt af, fordi det sidder alligevel inde bagved. Nogenlunde runde hjørner. Det er heroppe. Skal jeg faktisk lige have skåret til, det har jeg ikke gjort endnu. Eller ikke her. Runde hjørner. Jeg burde lige tage lidt af den der. Men så er ideen også bare, at jeg flipper det her
af bagsiden på lige oppe i kanten her, så får jeg den til at line op over det hele, og så begynder jeg at tape den fast deroppe, lige presse den fast, og så kan jeg løfte af her, og så trække i papiret, så det kommer af. Yes, lidt nødt til at bruge 2 hænder til det her, for at få den til at line helt op, og så sætte den ordentligt fast med den anden hånd. Det gør jeg lige 2 sekunder. Så kan man lige tage fat med papiret og trække det ud et stykke ad gangen, og så sørge for at sætte det ordentligt. Og hele tiden tjekke, at det ikke løber for meget hernede i forhold til, at det skal line op. Det er sgu meget fint. Det ser ud som om det er meningen. Den zoomer meget ind, når man sætter 1 gang zoom på. Yes, færdig.